Hej Janet, tak for din mail. Du skriver, at du har en boxerblanding på 4 år, som er gået ombord i en pakke fyldte chokolader, og udover chokoladen indeni, så har han også et noget af indpakningen. Og han virker ellers til at have det meget godt, så det gør dig lidt i tvivl om, hvad du så nu skal gøre. Det er rigtigt nok, at chokolade er giftigt for hunde, men der er forskel på, hvor giftigt det er, alt efter hvilken slags chokolade det er. Og sådan noget fyldt chokolade er jo tit sådan en blanding af både noget lys og noget mørk, og så er der en del indeni, som ikke har noget med chokolade at gøre. Og du skriver ikke, hvor stor han er, men en boxerblanding kunne jo godt være 20 kilo eller 30 kilo, og der kan godt passere noget chokolade der, uden at det sådan giver de helt store problemer. Udfordringen er lidt, at når symptomerne kommer, så er vi ligesom lidt bagud, ikke også? Fordi så skal du så derfra have fundet en dyrlæge, og så skal vi så først i gang og have medicinen til at virke, og så er vi allerede i hvert fald en halv time eller en time bagefter. Så det er helt klart bedre ligesom at få startet på noget, inden at hunden viser symptomer. Over på hjemmesiden, der har jeg en skala, hvor du kan se, hvor meget chokolade man sådan med rimelighed kan lade passere en hund alt efter størrelsen. Og lys chokolade er ikke vældig farligt. Hvid chokolade er ikke farligt overhovedet, andet end at det selvfølgelig godt kan give lidt ondt i maven, hvis man spiser for meget af det, men det gælder måske i virkeligheden os alle sammen. Mørk chokolade er helt klart mere farligt, og sådan noget meget dyb, mørk kogechokolade, det kan være livsfarligt. Så prøv at kigge lidt på skalaen, og så prøv ud fra måske pakken, og komme med et bud på, hvor meget af det, han har spist, der rent faktisk er chokolade, og så se om det er værd at være bekymret for. Men sådan, uden at vide, hvor stor pakken er, og uden at vide, hvor stor din hund er, så er mit bud, at det er nok begrænset, hvor meget chokolade, der er i sådan noget der, og det er en mulighed, at det vil passere. Men du kan jo eventuelt lige på forhånd prøve at finde en dyrlæge, som har åbent på det tidspunkt her, hvor det er relevant, ikke også? Og eventuelt tage kontakt til dem, så hvis der sker et eller andet alligevel, så ved du, hvor du skal hen med ham. Spørgsmål og kommentarer er som altid meget velkommen i kommentarfeltet herunder, både på YouTube og på hjemmesiden. Skriv til mig, hvis der er noget mere.